HyClean. Hygiejne og renhed. Dag efter dag. En udfordring for alle støvsugere. Derfor har Miele udviklet støvsugerposen HyClean 3D Efficiency med 20% længere holdbarhed end traditionelle HyClean-poser. Hvordan virker de? Se selv. Ved støvsugning opstår der en luftstrøm, der ledes gennem støvsugerposen. Denne udfolder sig straks helt takket være 3D-teknologien, og hele dens volume udnyttes til at opbevare det opsugede støv. Miele HyClean 3D Efficiency har specielle fordelingslameller, der fordeler støvet jævnt i posen og fungerer som beskyttelsesfolie. Spidse genstande rammer støvsugerposen med reduceret kraft. Støvsugerposens nye soft structure er særligt luftgennemtrængelig. Dette sparer energi og er ideelt til støvsugere med lav effekt. Samtidig holdes over 99,9% af alle partikler tilbage i AirClean-systemet, og støvsugerposens luftgennemtrængelighed bevares længere til en kraftig luftstrøm. Udskiftning af Mieles HyClean støvsugerpose er nem og hygiejnisk, for støvsugerposen lukkes automatisk. Støv og bakterier kan ikke komme tilbage i rummet, og støvsugerrummet forbliver rent. Farvekoden på posens plade hjælper til at vælge den rigtige støvsugerpose. Mieles HEPA AirClean-filter supplerer filtreringen yderligere. Den holder sågar de fineste partikler tilbage og er egnet til allergikere. Resultatet? Udblæsningsluften er mere ren end luften i rummet. Rettidig udskiftning af alle filtre sikrer en rengøringsevne som på første dag. Timestrippen viser det rigtige tidspunkt. Mieles AirClean-system med 20% længere holdbarhed. Højeste effekt og over 99,9% filtrering. Original Miele til 100% ydelse.